Vi har lavet løfter for Pauli. Det er højt, Pauli. Pauli, højt! Sig stille, han skal til løfter. Det har været en vidunderlig tid sammen med dig. Jeg lover, at hvis du skriver, mens jeg spiller Modern Warfare 3 pauser i spillet, jeg skriver tilbage for din skyld. Jeg lover, at jeg nok skal holde mig væk fra din plads i køkkenet. Du må gerne læse dine nu. Du må gerne læse dine løfter nu. Jeg skal nok hvad? Jeg kan ikke læse. Jeg skal nok låne mig. Tror jeg. Skal vi have ringe? Ringene. Du må gerne ringe. Skal du sige, Pauli, tager du? Pauli, tager du? Katrine, Voksine, hustru. Og beære hende til lyden, jeg spiller. Fuck, hvor er det fedt. Der er så mange. Og Katrine, omvendt med Pauli. Ja. Let's go. Du må nu kysse broen. Hvad så? Kys! Måske går det, de gør. Ja, vi skal gerne floppe lidt. Kom nu, vi skal gerne floppe. Du har lige vendt, at hun skal kaste buketten. Du skal kaste buketten. Kom nu, hun skal kaste buketten. Det er så ikke mig. Så det er de her 4, der skal op. Kom nu. Ja, vi skal have. Jeg vil gerne have noget. Fuck, hvor er det fedt. Kan man? Jeg er mesterslår. Jeg gør det. Kan en af jer bryllup? Ja, og jeg går magt. Det er jo ikke færdigt for højt. I skal huske at sætte tingene på plads igen, når vi er færdige. Hvad laver du? Optag? Ja, jeg optager bare. Er det ikke flippet, ikke? Vi er sådan lidt mærkeligt på den her skole. Ja, lidt. Meget musikken. Så er der kage.